Hej og velkommen til kvælstofskredsløbet, også kaldet kulstofskredsløbet eller nitrogenkredsløbet. Energien i lyn omdanner luftens nitrogenmolekyler til nitrogendioxid. Noget af nitrogendioxiden bliver til bakterier, som bliver til nitrat, og det opløses sammen med andre næringssalte i grundvandet. Knoldbakterierne omdanner noget af nitrogendioxiden til næringsstoffer og nitrater. Det kan få planterne til at vokse. Planterne opsuger også vand og næringssalte fra grundvandet. Når dyr spiser af planterne, kommer de på et tidspunkt til at lave afføring. Afføringen virker som gødning. Noget af afføringen bliver til nitrogen, og noget af afføringen bliver til ammoniak, som bliver til bakterier, der bliver til nitrat, som opløses i grundvandet. Noget af afføringen bliver til næringssalte, som så opløses i grundvandet. Derved bliver det hele et kredsløb.